guys. Hello. How are you? Fine. Yeah. Så siger man, how are you, man? Det er bare fucking høfligt. Ja, jeg What er do you do fedt. now? Same. Men så siger man, how are you? Altså, hvordan har du det? Man siger det igen. Hvor går vi hen? Det var sådan, hvordan har du det? Fint. Så var, De er glade. Jeg møder ham Men- sgu da aldrig igen, så mand. siger man, goddag, og så står du bare der. Det er sgu da ligesom når du er på ferie. Det er ligesom når du er på ferie, der skal du også bare fuck. Der Hvad fuck er det for noget, mand? Hvor er det, han skyder? What? Lad nu bare med. Hvorfor er det alt er nu? Han var lige ved for is. Ja, jeg Hvordan- kiggede et andet sted. Nej, Der fik var ikke mig. sgu en. Han fik ikke mig, han fik ikke mig. Vi gjorde alle sammen. Fuck, Victor. Skal vi ikke det der? Inhuman reactions. Ja, han kommer, han kommer! What the fuck? Lol. Lol. Lol, lol, lol! Victor, run up! Good job, my friend. What the fuck? You are hero. Victor, man. Ace. De ramte, der var ingen af dem. Fuck, man. Hvad fanden var det der?